Altså, der er jo nogle steder, der bare ikke kan beskrives, og sådan et sted, det er Færøerne. Man bliver nødt til at være der for at forstå det. Og sådan er det faktisk også med vores bar deroppe. Tak for denne gang, Tórshavn. Glæder mig til, at vi ses igen.